Hvad skal vi spille? Philip, hvad skal vi spille? Philip. Hvad skal vi spille? Bare reload. Okay. Lander vi Abbado? Hvad? Lander vi ikke Abbado? Jo. Som normalt. Optager du egentlig lige nu? Ja. Og de kan godt høre, hvad jeg siger, ikke? Ja. Yeah. Ja, det er fint. Ja. Yeah. Okay, vi lander i Abbado. Vi er ikke så høj rank. Hvad? Vi er ikke så høj rank. Nej. Hvad er det, du der er fint? Hold da op. Jeg er virkelig dårligt. Jeg har en grå shotgun og en grøn pistol. Jeg har lige fået grå bombe. Jeg har 2 grappler. Okay, jeg har blå trundmæk. Ej, det er nye movement, ikke? Det var lige ved at få mig til at dø til fall damage. Wow. Ja, nogle gange er det lidt irriterende. Jo, den anden trundmæk, jeg har fundet her, der er blå. Jeg beholder mine af jer. Der kan godt kedeligt, når der ikke er nogen i den by, man den er i. Hvis jeg åbner en mythic endnu. Wow, næsten det samme, ikke? Var det en rare chest, eller var det en normal chest? Det var en helt normal chest. Match tror jeg skidt, at du fik en mythic. Okay, 3. Det... Okay. Hvis jeg åbner et mythic ud af den næste chest, det går, så er det noget galt. Så stopper jeg recordingen.
Ja, hvis jeg åbner en mythic ud af den her kiste, så stopper han recordingen. Hvis jeg åbnede det vælge på chesten der, det er jo ikke en mythic. Hvis det var ikke op, så hvad skal det? Jeg har åbnet det vælge på chesten en gang ud af en normal kiste, og en Oh gang my ud af et afsnit. god! Det er bare sådan en ammo-box, ikke? Så væltede alt ammo ud over den der bro. Hvor er det dumt. En kiste. Jeg prøver bare lige at slæbe Jeg kan godt holde. Sorry. Det er lige meget. Det er bare så jeg kan loote hurtigt. Jeg har 3 big shield seriøst. Min healing er voldgod. Yes, vi skal hen til airdropper. Hvor er der? Kan du mark? Jeg overgår ikke så at kigge mig på. Okay, ja. Er der flere ved siden af? Nej. Ikke lige hvad jeg kan se, men der er nogen her. Der er nogen på mappet. Det er den tætteste på. Jeg synes ikke engang se. Hvorfor er vi kun 20? Jeg har ikke engang set nogen. Der er nogen herovre mig. Der er folk herovre mig. Der er folk herovre mig. Vent, jeg har lige åbnet et airdrop. En mammut. En mammut. En mammut. Nice. En mammut. Pas på, du dør. Det skal jeg nok prøve på. Hvor er folkene? Prøv lige at markere. Ja. Ja, fuck. Hvor? Den var deroppe. Deroppe. Jeg er ikke så sikker på, at jeg kan ramme den derfra. 25. Hvid. Nå, så kan jeg godt one-shot, hvis jeg rammer. Nu kom der lige 3 airdrops. Ja, der er mig, jeg tror, han er bot. Han brugte shockwave. Nå, så er han der ikke. Han kommer ned ad bjerget nu. 68 Oh my god! med mammut. Hvor er det? Oh my god! Han bruger attack! Jeg skal jeg lade ham væk? Du kommer ind. Har du brug for hjælp? Ej, hvordan kan han tage min væg? Jeg lunder bare heroppe ved airdrop. Pack up. Han er bare 7 penge. Philip? Hvad? Kom, der er en lille SMG herovre, hvis du vil have den. Med skud. Har du fået den? Den der. Så er der pump. Har du shotgun-skud?
Hej, Hvor Marker. er jeg Det er lidt for mange, det er lidt for mange, det er lidt for mange. Fylder du ikke lige? Tak. Har du AR-skud? Ja, men der er nogen der. 35, 47, 1 HP. Der er halvdelen. Jeg har lige droppet der 29, halvdelen. Jeg er 1 HP. Philip, jeg har slapped splashes. Nå, kom herop. Ind i luften, ind i luften. 24. 4 crack er død ham der. Nej, bare hold dig i live. Box. Bare hold dig i live. Hold dig. Død. Sindssygt, jeg lander lige på et ærke. En hunting rifle, men ikke nogen shotgun. Kan du ikke godt bruge en håndlæg som shotgun? Hvorfor gør alle det? Det kan man. Ja, det ved jeg godt. Men jeg gør det aldrig. Færdig gør jeg heller aldrig. Men det ser jeg på. Vi skal ind til den anden, jeg kommer. Jeg har hide her, Jeg er ret sikker på, at jeg har hide her. Philip, vi kan faktisk bare stå og spille folk ned. Du er spillig! Det er en glitch. Jeg sender dig lige et billede. Jeg sender den lige efter kampen. Du henter se lige på min skærm. Der er campfire, jeg topper lige campfire. Jeg skulle seriøst lige mellem en Santa Snoop Dogg. Kram dernede. Jeg venter bare lidt her. 200! Russian? Ja, Russian. Finish them! Nå, bro, min shockwave virker ikke. Oh my god! Jeg har medkit, jeg har medkit. Jeg kan ikke heal dig. Jeg kan ikke heal dig. Jeg kan synes ikke heal dig. Hvad hvis jeg prøver at gå væk, og så prøver jeg at heal igen? Jeg kan ikke, jeg kan kun carry dig. Holder der ikke meget curse på din skærm? Nej. Nah, bro. Mener du faktisk, at du ikke healer mig? Ja, jeg kan seriøst ikke heal dig. Det mener jeg. But there no way. Jeg taber Okay. mig. Okay, jeg bliver nødt til at clutch op. Bro, jeg har magic screws. No scope. Ah. En død. Nice. Der er medkit op på mig, hvis du har brug for det. Jeg bliver fuld beamet.
det en deagle? Ja, det er det. Hvis ham der er en pig, ikke også, så er han død. Holy, der er meget køb på. Ja, det er rigtigt. Det er flere ting, man kan sige om hunting. Nice. Det er alt som solos, folk. Du kun... Det er en v1. Han er voldgod. Skal vi spille andet? Eller bare sådan, ikke rank reload. Jeg sender dig lige billederne. Ja. Philip, hvor mange games skal jeg spille til, indtil jeg stopper? Det ved jeg ikke. Hvad vil du gerne? Jeg er lidt ligeglad. Har du ikke noget, du gerne vil spille? Nej, det tror jeg ikke. Pillars? Jeg ved det ikke. Nej, jeg gider ikke lige at spille Pillars. Det er fint. Boxfight? Jeg ved det ikke. Hvad skal vi spille? Tomato, PS Control. Skal vi spille Tomato PS? Hvad? Skal vi spille Tomato PS? Okay, så er det lige på. Ja, jeg sætter det på. Ikke private. Er det private eller public? Philip, er det private eller public? Fordi mig, så tror jeg, at det er private. Jeg ændrer det bare lige sådan der. Nå, nu så det public. Ja, ready. Jeg skal lige på igen. Ja. Philip, ready. Philip, ready. Hvad? Ready. Ja. Skal vi tage samme skin på? Hvad for noget? Vi tager default skin på, bro.
Skal vi tage default? Ja, hvis jeg default. Nej. Har du ikke taget et eller andet skin på, som du tror, jeg har? Det skal ikke være default. Shadow Midas. Yeah. Kan du tage på? Yeah. Nice. Bare lige se til. Klar er den. Men det er du ikke. Vi mangler bare dig. Du er inde. Nej, bro, de har også det samme skin på, eller næsten hvad. De har det samme skin på. Vi er så team 2, vi er team 2. Og hvad for nogle guns tager vi? Double mammut. Yeah. Double mammut. Dubbel. Mammut. Dubbel. Mammut. Nej! Det er vildt Man ondt. kan alligevel tage mammut herinde. Ja. Men jeg tager ikke. Hvorfor kan man? Havoc, Pump og mammut. Ej. Hvad vil du sige? Jeg vil sige Havoc og Twin Make. Ja, det har jeg også gjort. Kom. Jeg tror det er Switch. En af dem er cracked. Wow, en af dem er cracked og han healer. Hvem healer? Holy! De har. De tager bare de mest sprayer, som giver det kun derfor det her der. De har seriøst tag. Den ene er 88 hvid. Eller han er 20 HP, Karl. 20! Det hjælper ikke så meget, når hun rusher hende med home and tech. Død. 1 HP! 1 HP! 10 HP! Seriøst! 10 HP! Karl! Nej! Nu healer hun. Hun healer. Come on. Hold da fast, altså jeg tror ikke engang de har en shotgun, dem her. Jeg er ikke engang sikker på, at de har en shotgun. En af dem har en tech, og den anden har en pump. 190! En død. Den anden er 190. Død. Nice. Taget væggen. Bærs. Eller under os. En død. Den anden 1 HP død. Nice, du kan. Hvor? Han er Han er dop. Exotic. Nå, det er noget, man kan være heldig at få. Det er noget, man kan være heldig at få. Når han spiller random. Hvem spiller også random? Ja. Taget væggen. Jeg fik ikke væggen. Cracked. Bro, han har pulse rifle. Det er fordi, de begge er random. Han har pulse rifle. Det er jo alt for OP at tage random. Karl kan... Han kommer. Blev Nej. cracked. Jeg ramte om 77. Sorry. Den ene 1 HP, den ene død. Oh my god. Jeg tror også, han var der noget. Sorry. Før. Ham på dig. Oh my god. Hende der, hun har ramt 85 hvid.
94. Oh my god. HP! De er så heldige, seriøst. Oh my. Hun er 1 HP. Oh my god, bro. Hvordan kan de one pump? Nå, bro har Ocean Burst. Nå, han har De hænger. Ocean Burst. Karl, jeg tror lige. Det er ikke engang sjovt at spille mod andre spiller. Det er ikke engang sjovt. Så bare lad mig kan vinde over det. Bro. Altså, det er de står og laver, de her store spray i vores boks. Skal vi prøve at spille igen? Philip, skal vi prøve at spille igen? Philip? Philip? Philip, mine med venner var med. Okay. Det er Theo. Jeg ved ikke, om du kan huske ham. Hej Carly. Hej. Jeg er gæster, så bare lige hvis der er en dreng, der taler, okay, så er det Nice. det er bare lige fordi jeg er gæster. Han er ret god, men han er så kun 6. Eller er det sådan? Kan du lide Theo? Please, Morgane, der er kun 43, der er kun 40 tilbage. 40? Jeg har det bedste loot, og jeg er i gang med at dræbe en person. Jeg har en epic, en grøn, en epic og 2 shield. Okay, Philip, vi lever, og så går vi ind i et peace controller, og så joiner vi partiet igen, okay? Okay. Okay, Philip. Okay, Philip, vi går bare lige ind i game, og så joiner vi ham igen, okay? Jeg gider bare ikke lige at spille game. Hvad vil du så? Jeg gad godt at bare spille. Spil hvad?